Så er vi hjemme hos Folketingets formand, hvor politikerne møder kunstnerne. Vi giver ordet til Julius Bomhardt. Til gensidig forståelse, kunstnere og politikere imellem, har inviteret dem, mine herrer, på hjembagt te og søsterkage. Og jeg foreslår, at skuespiller Helge Kjell Schmidt indleder mødet. Da jeg for lidt siden ankom til denne kulturelle, hvis jeg må sige det på den måde, som statsministeren så morsomt siger, hos vores storartede vært, Julius Bomhardt, stop. Så gik jeg jo straks ud for at vaske mine hænder. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Men tænk dem nu. I dette højt socialdemokratiske hjem undrede det mig, at der var en håndvask med hæren op på drøp. På dem stod der henholdsvis V og K. Drøp. Og dem, der skal styre vort lille land, drøp. I hovedet på dem siger det ligesådan, drøp. Ja, så er den ikke længere. Jeg skal overlade stueravlet til folketingsmand, herr Bækgaard. Den højt ærede formand, Julius Bomhardt, ønsker på nogen måde at holde hånden over dem, der er kommet fra Jylland. Men det skal afholde med fræs i te, Jeppe Aakjær. En jævnstrømstete. Der var god til at administrere hele alfabetet, lige fra A til B. Jeg satte mig i laget her på gamle Christiansborg. Jeg lytte, og jeg lytte, skønt jeg ingenting forstår. Det er lokkespil, det er klokkespil, der aldrig når mit sind. Det er den kære danske lyd, hvortil jeg slumrer ind. Ja, og så har Ebbe Rode lov at slå på koppen. Kære Bomme. Kære Julle. Min kære dreng. Så jeg har jo altid holdt på, at en kunstner skal være ydmyg. Og det samme, det må jo gælde for dig og dine kammesjukker. Og de andre politikere. Såsom Erik. Og Paul. Og Axel den Røde. Den lille kral med den store Werkler. For slet ikke at tale om hækkedrengene med stænklapperne under de mange herrer, som vi jo gerne havde set en strukturændring på. I denne så kalorie fattige ti er kunstens vej brolagt, som digteren siger. Og derfor så er det jo også sådan, at når Bomhardt og Julle ser substralt maleri,
der kan forestille, hvad fanden det skal være. Og det gør det jo også. Ja, så er det, han får julelys i øjnene. Og fehår på toppen. Og før man venter sig, penge, skælderige ved siden. Aste. Og Holberg. Og de andre malermester. Ja, yeah. Så skulle jeg have indgå og bemærke, at Tio som bekendt giver tynde lår. Men måske Axe vil tage tesien fra munden, spørte bladene ud, og så powder. Axel Larsen har rejst sig nu, og han fortsætter. Allerførst, så vil jeg gerne have lov til at skuffe de af det ærede selskab, som forventer, jeg skal recitere min fynske barndom eller Rødhætte og de syv apostle. Men jeg kan godt sige med det samme, at hvis vi skal ned på det plan, jamen så lad mig komme med en ting fra min barndom. Og lad mig så tilføje, at enhver navnelighed med afgående eller nuværende statsminister, det må bero på tilfældighed. Højt på en gren i en krage. Sim, salabim, bamba, saladu, saladim. Højt på en gren, en krage, sal. Så kom den tabre Larsen. Sim, salabim, bamba, saladu, saladim. Så kom den tabre Larsen. Og det var nok en slem streg i regn. Nu er den stolte krage. Simsalabim, bamba, salas, salaf. Nu er den stakkels krage. Ikke mange sure dyrtids tillæg værd. Ja, hvad mener den bredeste del af den danske befolkning? Kan de svare på det, Gustav Winkler? I ved, jeg tog på tommefingeren fra Middelfart by. Medium speed city, you know. Jeg ville, og jeg måtte se Folketinget. Men nu vender jeg tommen totten den anden vej. For I var alligevel ikke de glade gutter, jeg troede. Nej. Nu betyder det lille folketing ingenting. Derfor så rejser jeg hjem. Erik Eriksen, så er ordet frit. De har altid været et af mine største ønsker. At få lov til at fremsige Hamlets monolog. Jeg håber derfor, at de tilstedeværende kan tænke sig mig som en ung, skøn prins Hamlet. Komme ind i højre med et kranium fra venstre. At være eller ikke være. Jamen, det er jo sagen, men ikke for venstre.
og ikke for mig. Jeg har min gård i Ringe. Ringe er simpelthen alt for mig, og jeg er alt for Ringe. Det var så det sidste indlæg, og nu vil den danske sanger Holger Hansen afslutte denne skønne aften med solosang. Kunsten i dag er alle svær at forstå. Jeg synes privat talenterne er små. Måske kan det være at riff jeg så stort. Hvad rapper det mig, jeg læser ikke den slags næ eller rullen gør. Det rager mig en fær, hvis det skal være grundvis, så jeg skummel i jer eller rullen gør. Det rager mig en fær, hvad der så en skær.